Rolf Sørensen og Fondriest angreb. Løbets måske største favorit, i hvert fald sammen med Fondriest, har sat afgørende ind. Og her Rolf Sørensen. Rolf Sørensen har kørt for Fondriest, og han får alt, hvad den kan. Og nu passerer han også Jan Nevens. Rolf Sørensen i jagt på Rumminger. Og han kører ind på ham. Rolf Sørensen i en yderligere dramatisering af det her i forvejen. Utrolig spændende afslutning. Rolf Sørensen har efterladt Fondriest og Nevens på jagt efter Rumminger, og han har gjort det før, Rolf Sørensen. Han kommer op, tror jeg. Rolf Sørensen kører ind på Rumminger. Det er fantastisk kørt over os, det her. Det her, det er afgørelsen, tror jeg. Nu vil Rolf utvivlsomt kunne komme forbi. En fantastisk match. En skak match. Og en match på en utrolig kraft. Vi ser, at Rolf vælger at lige tage pus i hjulet hos Rumminger. Så er det Rolf, der sætter tempoet. Og nu må Argentin i hvert fald være ude af spillet. Men taktisk, fantastisk flot. Og helt med en utrolig sidste kraft, kommer Rolf Sørensen op. Her er ingen tid til pusten, så er det simpelthen kampen. Klart bedst at ligge som Rolf gør i øjeblikket. Så det gælder om at holde tempoet op nu. Og her kommer de, nærmer sig opløbstrækningen. Rolf Sørensen i bedst mulig position nogensinde. Og det er efter en utrolig indsats. Perfekt timet. Og med kraftfuld kørsel og klog kørsel. Men her er altså på vej mod det, der virkelig tæller. En førsteplads i en klassiker. Ja, Rolf igen har øget tempoet. Men det ligger til Rolf Sørensen. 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 Rumminger trækker med Rolf på hjul. Rolf tilbage, kigger tilbage hele tiden. Og med den viden, som Rumminger også har om Rolf Sørensen, der har slået ham de to gange, ja, der er det spændende at se, hvad han har i ærmet. Hvad han prøver at gøre for at slippe for at få kørt den overspurt med Rolf Sørensen. Efter det her i World Cup'en med Rolf Sørensen vil avancere kraftigt. Han er nummer 13 i øjeblikket. Her på hjul, vi kan se mål forude. Rolf Sørensen i ønskeposition med Rumminger. Rumminger øger tempoet. Rolf Sørensen, så kører han. Så kører Rolf Sørensen den lange spurt. Gør som vi har set ham gøre før. Rolf Sørensen på vej mod målstregen. Rumminger må slippe lidt. Rolf Sørensen holder. Han har en meter. Rumminger kommer. Jeg tror, Rumminger resignerer nu. Rolf Sørensen kører i mål som den første danske vinder af en stor klassiker. Her har vi ham. 28-årig Rolf Sørensen. Vinder af den 79. 20. De årsbæst. De årsbæst. Det er næsten ikke til at få det sagt.